at køkken var et stort problem for ham, fordi han var stadig kort som ind i helvede, og han blev ældre og ældre. Så vi må da gå ud fra, at der har siddet en gammel bergmand, og jeg vil meget gerne have, at du tager det her med i programmet. Der har siddet en gammel bergmand og masturberet som en sindesyg ude på i hans kloster, i hans fantastiske biblioteker, i hans hjemmebiografer, i midten af magten over det svenske kulturliv, har der siddet en gammel idiot og runkat som en sindesyg, fordi han selv har udtalt, at det er svært at blive gammel og stadigvæk være lige kort. Og der kan jeg ikke forestille mig andet, end at han så har masturberet. Det er fuldstændig umuligt at forestille sig andet. Ikke? Men det er måske ikke noget, man vil lægge vægt på i en Bergman-udsendelse, men Bergman har sikkert lagt vægt på det, og han har sikkert ventet. Muligvis har han haft en ganske lille sædblære, det vil sige sædblåser, som gjorde, at han måtte, og så har han sikkert måtte vente i dagevis, for ligesom at opbygge tilstrækkelig sæd til at få en sædafgang, så man overhovedet kunne mærke den stakkels gamle mand.